Velkommen til Bid eller Bliv Bit. Mit navn er Rigitte, og jeg er vært i dette show. Jeg vil præsentere deltagerne. Fra Rød Havn. Bella og Ebbe. Ja, vi kom her for at styrke vores forhold. Nu har Edward og mig været sammen i 100 år. Vi er så gamle som Edward er. Næste parforhold Rød er Mike og Jessica. Hold Blå består af den ensomme og femside kineser Angela. Og det faretroende par James og Victoria. Yeah. Første runde er spørgerunden. Så første spørgsmål går til Bella og Ebbe. Hvad er vampyrer bange for? Løg. Ja. Det var korrekt. Og næste spørgsmål, det går til blåt hold, og det er til James og Victoria. Hvad kan vampyrer godt lide? Blod selvfølgelig. Helt klart. Det var også korrekt. Og næste spørgsmål går til Mike og Jessica fra rødt hold. Hvilken farve har det kongelige blod? Det er blåt. Jeg ved bare, det er blåt. Det er så rigtigt. Andiana, du får desværre ikke det spørgsmål, for vi ved allerede, hvem der røver ud. Og Mike og Jessica, vi må desværre bede om at forlade showet. Selvfølgelig er jeg videre. Jeg stolede på det! Ja, mand, det er også bare dem, der taber, ikke? Reglerne for anden runde er således. Det hold, der først spiser sit løg, vinder. Det tabende hold skal ud i en omkamp om at blive i showet. Løg. Ej, ad, og det her løg overhovedet skyllet, det gør jeg bare ikke. Lækkert. Denne rundes vinder er Bella og Edward. Så nu er de videre, så desværre blå hold, I skal i omrunden. Haha. Løses. Ses. I omrunden skal man drikke et stort glas menneskeblod så hurtigt som muligt. Den der vinder, går videre. Blodhæld næste gang. Nå nej, vi har jo ikke noget næste gang for dig. Ja. Det er kun mig, der røg ud. Kom, vi går. Vi er nu nået til finalen i Bid eller Bliv Bit. Reglerne i finalen er bid en først eller forlad showet. Alle knep gælder. Jeg er nødt til at suge giften ud af hende. James er diskvalificeret for at død, så vi har en vinder. Bella og Edward. Edward, jeg vil blive vampyr. Bid mig.